Hej, mig og Bine, vi vil lige skynde os og filme min søster, når hun kommer ud fra toilettet, for hun har lige været inde og tisse. Hun er ved at tage noget. Der er computer. Nej. Åbenbart, der er på. Nej, du skal tage computeren. Min søster, hun kommer ud derfra. Lige om lidt. Og så, hun vil helst ikke med på YouTube, men nu kommer hun det. Det er min smukke tuk-tuk. Jeg kan arbejde YouTube. Okay, ikke den her. Nej, det gør jeg heller ikke. Jeg vil gerne lige se den. Vi er ikke færdige endnu. Nej, jeg sagde heller ikke. Nej, okay. Den kommer på YouTube, bare roligt. Bare roligt.